You said the other one was more outgoing? No, she's... She's absolutely not. Yes, yes. Ej, det var måske bare, hun rendte rundt. Godt være, det var det. Jeg sidder i køkkenrullet på lager. Læg dig ned, Christian. Så hun kan kysse på dig. Det er lige så snart, man tager ud i bilen, så er der ikke noget. De siger ikke noget, når de kører. Overhovedet ikke. Men det er ikke noget, hun siger, når hun kommer ud i bilen. Så skal hun lige hilse en gang. Og så er det rundt. Ja. Det er din næse. Skal du noget kaffe? Nej, da. Skal du bare have det? Ja, jeg skal bare... Lige rækket på pladen? Ja. Jeg er bare liggende, Christian. Katarina fotograferer dig også. Det var godt.